Du lytter til en original podcast fra Arrow. Velkommen til Innovators Club. Rigtig god fornøjelse med dagens episode. Velkommen til. Du lytter til endnu en podcast fra Arrow. I dag skal vi tale om et Microsoft Solution Assessment på Dynamics 365. Jeg hedder Alice Mærhild, og jeg arbejder her hos Arrow. Og med mig i studiet i dag, der har jeg to gutter fra Microsoft, Kasper og Anders. Vil I introducere jer selv? Jeg er Anders Madsen, og jeg er Microsoft SAC Solution Assessment Consultant. Og det er mig, der kommer til at tage kunden igennem det her assessment-forløb. Og jeg er Kasper, og jeg er Area Lead for alle konsulenterne i Vesteuropa og Central- og Østeuropa. Dejligt. Godt at have med i dag. Vi skal tale om de muligheder, som en kunde får for at komme igennem det her Solution Assessment på Dynamics 365. Og det er udelukkende nogle specielle kunder, eller kunder med specielle løsninger på Axa CRM, som kan komme igennem det her Solution Assessment. Ja, det regner mest på kunder, som har on-prem AX 09-12 A3 og on-prem CRM. Og for alle de her kunder med de løsninger, gælder det, at de måske har et ønske om at flytte skyen, og det kan det her Solution Assessment så give dem en plan for. Er det korrekt forstået? Lige præcis. Altså det er den her Business Application Solution Assessment, som den så smukt på dansk hedder. Det, den kan hjælpe den med, det er ligesom at forstå kompleksiteten i kundens nuværende løsning. Det vil sige, det er en meget teknisk assessment, det er værd at nævne, som dykker ned i de her tilretninger, som hver enkelt kunde jo har lavet i dag i de on-premise løsninger, de har, som vi ofte ser i hvert fald, dykke ned og forstå, jamen hvad er det for nogle tilretninger, kunden har. Så giver vi et estimat på, okay, hvor mange timer vil det tage for den her enkelte tilretning, for eksempel hvis man vil have den lavet også i cloud, og hvor mange layers er der med tilretninger. Vi kigger lidt ind i noget total cost of ownership ved at flytte til en cloud-version. Udover det, så vil vi også komme med noget time investment, det var jeg lige hurtigt inde på, og så vil der også komme noget functional og risk analyse efter sådan en assessment. Så man kan sige, at det dækker både det tekniske, en lille smule kost, og så også det her risk, men det er bare værd at nævne, at det er en teknisk assessment. Okay, men der er sådan en dataopsamlingsproces, som slutkunden skal igennem? Det er der. Selve processen er delt op i 4 trin, efter at kunden selvfølgelig har henvendt sig til jer, I har tildelt dem en partner, som vil være med i den her proces, fordi som nævnt, så er det teknisk, så der skal være en partner med, der har den her tekniske kendskab. Derfra vil vi så indlede med et kick-off-møde sammen med os, hvor vi får fortalt kunden om den her assessment, så vi starter en data-gathering-fase, en indsamlingsfase, hvor vi vil først og fremmest hente de her layers ned fra deres nuværende løsning, som vi så uploader til et code-upgrade-tool, hvor vi så får det her tekniske data ned. Udover det, så er der et spørgeskema til vores Axa Assessment, som forstår nogle af de her ISV-løsninger, det som kunden måske kan have lagt på os. Og så til sidst, så har vi det her overleveringsmøde, hvor vi bruger en team sammen med kunden og sammen med partneren på at forklare dem, hvad er det for noget information, vi har fået ud af det her? Hvad betyder det her for jer? Og så overleverer vi dataen til dem, og derfra så er det ganske simpelt for partneren og for kunden at begynde at kigge ind i, hvad giver så mening for os at vælge, og hvordan kunne en eventuel roadmap herfra se ud. Det lyder godt. Det lyder også lidt omfangsrigt. Det ved jeg ikke, om det er, men hvor lang tid regner I cirka med, at den proces, du har beskrevet der, kommer til at tage? Det lyder omfangsrigt. I virkeligheden så forventer vi, at kunden skal bruge måske 4 timer samlet på sådan en assessment, og det vil løbe over noget, der minder om 2 til 3 uger. Okay. Det er ikke voldsomt i hvert fald. Det synes jeg ikke, for at få alt den information. Er der nogle udfordringer? Nu nævner du selv de her specifikke tilretninger, som rigtig mange kunder har. Er der nogle specielle udfordringer, man skal være opmærksom på? Eller kan alle med de løsninger, du nævnte før, kan de deltage i det her? Alle med de nævnte løsninger, altså AX 09 til AX 2012 R3 og en on-premise CRM, kan lave det her. Der er ikke nogen udfordringer. Og Anders, der er noget med, at der er noget endelig support på AX'en? Det er værd at nævne, at det er godt at lave det på. Især fordi, at AX 2012 R3, den er på vej ud, end of support. Ja, fint. Det skal man lige være opmærksom på. Så man behøver ikke at være cloud ready for at deltage i det her solution assessment. Men det er klart, det vil være dejligt, hvis man har gjort sig nogle tanker om den rejse, man eventuelt skal ud på. Lige præcis. Yes. Kan man sige, at det også handler om at spare penge eller work smarter, når vi nu taler om den her cloud rejse? Det kan man sige. Det handler clouden jo i virkeligheden lidt altid om, ikke? Det er nemmere for kunden. Oftest, du bruger mindre tid. Meget af det her tilretninger, som vi lige har allerede snakket om,
Det handler det selvfølgelig også om, at måske prøve at slippe lidt af med, ved at komme op i en cloud-version. Du kan have nogle andre, der plejer det for dig, så det skal du ikke bruge tid på. Så selvfølgelig kan det også være økonomisk besparelser for kunden. Ja. Good point. Så når assessment er overstået, og kunden har fået en migreringsplan og måske et roadmap for, hvordan de bedst flytter deres løsning i skyen, det hele er betalt af Microsoft også, er det korrekt? Ja, altså vi laver den her assessment, som hjælper partneren med at kunne lave en roadmap efterfølgende. Vi laver ikke hele migreringsprocessen. Det er klart, der vil ligge noget arbejde til partneren efterfølgende, men for slutkunden, så vil det være den rigtige vej. Det er oftest den rigtige vej for at få lavet en migrationsplan, fordi den er også nemmere for partneren efter at få lavet en solution assessment. Og hvis man som kunde sidder og lytter med nu og tænker, yes, det er lige noget for mig at komme i gang med, så skal man tage fat i Arrow. Så skal vi nok hjælpe med at få sat jer i gang med det her assessment sammen med en partner. Tak til Anders og tak til Kasper fra Microsoft, fordi I har lyst til at deltage i dag. Og til slut vil jeg bare sige tusind tak til jer, der lyttede med. Husk, du kan finde links og mere materiale i podcastens episodebeskrivelse. Tak fordi du lyttede med. Ha' en skøn dag. Har du ønsker til en podcast, vi endnu ikke har lavet, så send os en besked.